Det, der ligger til grund for den biopsykosociale referenceramme, den er jo interessant nok opfundet i en lægelig eller medicinsk kontekst. Man har altid beskyldt lægeverdenen for at være meget apparatfejlorienteret. Og det er jo så biodelen af den biopsykosociale referenceramme. Og den er jo sådan set okay, hvis du har en alvorlig infektion og har fået lungebetændelse eller meningitis eller noget andet dødeligt, så er det en fordel at tænke meget apparatfejlagtigt og så give den type antibiotika, der skal til for at sikre, at du ikke dør af din sygdom. Ikke? Eller hvis du har brækket benet, så bruger man heller ikke så meget tid på at snakke om, det nu går godt derhjemme, men der sætter man benet sammen i første omgang. Så det er jo biodelen af det, men specielt omkring kroniske lidelser og især omkring, ja, nu går jeg at tage munden for fuld, men i hvert fald i meget høj grad omkring muskel-skeletbesvær, der er det sådan, at man ikke altid kan finde årsagen til smerten. Det er altså ikke sådan, at man kan gå ind og lave en scanning og så pege på, at det er der, her kommer din smerte fra, og nu behandler vi så det sted, og så forsvinder smerten. Den politik, den har vist sig at være fuldstændig nyttesløs i forbindelse med behandlingen af kroniske smertepatienter. Hvis man har sociale omstændigheder, og det kan være i arbejdsmiljøet, men det kan meget vel også være i privatmiljøet, hvor man ikke har det godt, så fylder smerterne mere for en. Og det kommer så den sociale element ind i den biopsykosociale referenceramme. Har man det godt, så er man tilbøjelig til at dæmme smerterne, og man fungerer. Så er der en anden meget vigtig ting omkring muskel-skeletbesvær. Det er frygten for at blive mere syg. For de fleste af os, der har prøvet at have ondt i skrovet, det har vi alle sammen, oplever også, at hvis man så går i gang med at gøre en aktivitet, så stiger smertefrekvensen meget ofte. Og så bliver man meget ofte bange for at gøre den her aktivitet. Vi har fået vores smertereaktioner for at sige, jamen her, ho, det går ondt, det skal vi nok. Vi flytter hånden fra kogebladen og løfter foden fra sømmet, og hvad det ellers er, man gør, ikke? Men når man har en muskel-skeletsygdom, som ikke har nogen sådan årsag, der skal behandles med medicin eller kirurgi her nu, så er behandlingen jo rent faktisk, at man skal holde sig i gang. Jo mindre aktiv man er, jo længere bliver sygdomsforløbet. Men hvis man for eksempel har haft et akut forværring af noget eksisterende sygdom, så er det ofte sådan, at når man går i gang med at gøre noget, så gør det mere ondt. Og den naturlige reaktion på det, det er, så bliver man bange, og så sætter man sig ned. Og det er lige præcis det, man ikke må gøre. Så der er altså en psykologisk del i den her biopsykosociale reference, som i meget høj grad handler om måden at håndtere sin smerte på, og frygten for bevægelse, fordi man er angst for, at man bliver mere syg. Men der er også frygten for at få smerte. Fordi de fleste mennesker ved godt, at de ikke bliver mere syge. Fordi vi kender alle sammen rigtig mange, der har haft ondt i ryggen. Og hvis det gik så galt for os alle sammen, så kunne vi ikke komme frem for kørestolen ned på gaden. Sådan er det jo ikke. Men det kan også være frygten for, at noget gør ondt.